Jeg tror, det gælder mig for langt. Øj, stop. Op med kæben. Ja, det er godt. Bare luk kæben igen. Jeg tror, det er fint, det der. Jeg tror, det også noget med, at hvis vi kommer for langt ned, så går der kage i frekvens om formeren. Den begynder jo at arme lidt på motoren. Vi smider mig i sådan der. Hvad så? Men det, der sker, det er, nu kører jeg den ikke helt tom. Nu kan man sige, nu er vindingerne kun halvt fuld. Nej, det gør det faktisk ikke. Har du det er det her. Det er over for fucking Det er sådan rigtig lyden, svagt, ikke? Det der tykke. Har du lang krop? Ja.